I dag i studiet har vi eliten på besøg. Det bedste er det bedste. Simpelthen en af Danmarks mestre. Jeg føler en form for mindre værd, når jeg er i selskab med ham, kan jeg sige med det samme. Jeg er ikke selv Danmarks mester. Vi har senere en surprise guest. Alt det og intet mindre i Brian Mørk Show. Velkommen tilbage til Brian Mørk Show studiet. Mit navn er Brian Mørk, og det her det er showet, som har navn efter mig, fordi det er et show, og det er mit show. I studiet, som sagt, har jeg en Danmarksmester, intet mindre, verdens bedste dansker i det, han er god til. Velkommen, Alex Tillander. Tak skal du have. Du er simpelthen Danmarksmester. Forsvarende Danmarksmester. Forsvarende Danmarksmester, og det har noget at gøre med, at der snart er... Lad os prøve først at komme ind på, hvad er det, du er Danmarksmester i? I stand-up. I stand-up, så du er Danmarks sjoveste mand. Ja, det er jo det, mange folk tror, og det er jo altid godt, når man er ude på et firmajob. Folk så siger, Danmarks mesteren i stand-up. Ja. Og så tænker folk, det er nok Anders Mattesen, der kommer. Og så bliver folk lidt skuffet, når det så er mig. Men Anders Mattesen, han er vel ikke Danmarks mester, han det? Nej, men det tror folk jo, at det er en... Men har han nogensinde været Danmarks mester i stand-up? Nej, han blev nummer to, faktisk, tror jeg. Men så er du også åbenlyst bedre end Anders Mattesen. Ja, Lars Hjortshøj vandt, hvis det er år. Ja, så du er lige så god som Lars Hjortshøj, ja. Ikke? Og du er lige så god som Jonathan Spang, og du er lige så god som Geo. Geo, ja. Hvem mere har været? Jamen, så er der Elias Ehlers. Du er lige så god som Elias Ehlers. Ruben Søltoft vandt lige før jeg gjorde. Samme år som han vandt lige? Ja, lige en 2,5 år før. Okay, så du er lige så god som alle dem? Ja. I er eliten. Og lidt bedre end en anden, ikke? Og lidt bedre end anden, ja. Ja. Han er på anden pladsen. Tak for i aften. Det var en fornøjelse. Stand up. Jeg var med i DM i 2000, og der kom jeg med i finalen, ja. Og jeg kom på femtepladsen. Det er meget godt. Og det betyder, at du også er bedre, end jeg er. Ja, så er jeg jo, jeg ved ikke, hvor mange gange bedre det er. Nej, det gør det ikke rigtigt. Det er vanvittigt. Jeg har lyst til at sige fem gange, men det er fuldstændig matematisk forkert. Det er derude, ikke, hvor matematik bliver vanvittig, og man kan blive sindssyg at tænke over det. Ja, man skal ikke tænke for meget over det. Skal man nemlig i virkeligheden, ikke? Nej. Ikke når man bare er et almindeligt menneske. Nej, men sådan er med mange ting i dagligdagen. Du skal ikke tænke for meget over det. Nej. Du ved størrelsen på kosmos, og hvor meget bedre du er end mig. Ja. Det er nogle af de samme ting. Lige præcis. Og jeg kan ikke følge med, når det bliver så stort. Nej, sådan med, hvordan cityringen i metroen, hvordan den kører rundt, og hvad for nogle stationer der er. Nej. Der er de der ting, skal du bare ikke lad dem være. Men er du nervøs nu? Er du nervøs for, at der kommer en ny ung tølper fra provinsen, som viser sig at være i hvert fald lige så god, som du er? Han kan ikke blive bedre end dig, jo. Nej, det kan du ikke. Han kan kun blive lige så god som dig. Men det er ligesom, når du er, hvis du først har været præsident i USA, så bliver du altid tiltaget Mr. President. Er fra altid. Du er altid præsident. Ja, og den, der bliver præsident efter dig, er ikke mindre præsident, end du er. Nej, men heller ikke mere. Nej. Men man er altid DM-vinder. Lige præcis, ikke? Du er altid DM-vinder. Så hvis der kommer lad os lege med tanken om, at der i år kommer en ny danmarksmester. Ja. Det kan jo godt risikere, at der kommer en ny danmarksmester i år. Det kan være, alle syv finalister kommer på en delt syvende plads. Det tror jeg ikke, du skal regne med. Det tror jeg ikke, det er aldrig sket før. Nej. Men jeg tror, der er en risiko for, at der kommer en ny danmarksmester. Ja. Du er stadigvæk danmarksmester. Det er klart. Men vil du føle dig... Og du er en ung mand. Mm. Hvor gammel er du? 25 år gammel. Vil du have har du frygt i maven og i det eneste celle af din krop, for at der kommer en ny ung knøs på 16, som bare er i hvert fald lige så sjov, som du er, og skubber dig i pinden? Mm, jeg er generelt lidt bange for folk på 16, men lige i forhold til det her. Nej, man kan sige, at det er en god salgstitel, når man bliver solgt ud til firmajobs, ikke? Det er godt at sige, jeg vandt sgu DM i stand-up. Det er lidt fæsen at sige, at jeg vandt for... Ja, 2 år siden nu. Ja. Det er sådan lidt, lidt... Men på den anden side er det også rart, at ikke hele tiden skulle have det markat på sig, ikke? At præsenteret på alle open mics, som han vandt DM i stand-up. Og folk sidder og tænker, det bliver spændende, og man vil bare gerne prøve nye jokes af, eller bare... Ja. Fordi du er nødt til at være den bedste hver aften, ja. Ja. Og hver eneste joke, du laver, er nødt til at være den allerbedste, der er den aften, ikke? Og hvis anden så er på, ikke, så er man nødt til at
Hvad, efter ham. Og, så, og være bedre end ham hver gang, ja, ikke? Det er man i hvert fald nødt til, ikke? Har du prøvet på noget tidspunkt i din stand-up-karriere, som har, hvor lang tid har du været i gang med? Snart 7 år. Efter du blev Danmarksmester, ikke? Mm-hmm. Det er vel et års tid siden, så? 2 år. Ja, det er 2 år siden i hvert fald, for der har været en pause i mellemtiden. Ja, de kører kun hver anden år. Nå, nej. Så du har haft en periode på i hvert fald 2 år, hvor du har været Danmarksmester. Ja. Har du prøvet i de 2 år at være ude og lave stand-up, hvor, hvor du har følt, at du har delt scenen med en, der måske har lavet en joke, der er bedre end din? Ja, lidt. Har du prøvet det? Ja, det vil sige. Det må da være frygtelig fornemmelse. Ja, det er frygteligt. Fordi jeg er vant til at optræde sammen med andre komikere og går på scenen, og så skal jeg bare sige, jeg skal bare være i hvert fald 5 gange dårligere end ham, der er bedst. Ja, og hvis der kun er 4 på, så er du bare home free. Ja, ja. Så vil du slet ikke godt. Jeg behøver aldrig koncentrere mig eller gøre noget. Men det må være anderledes for dig, ja. Jamen, det er da et pres, det er det. Det er da et kæmpe pres. Nej, problemet er jo, at folk ikke altid ved, herre fra Danmark ikke altid ved, hvad DM er, så de tænker, det er de største. De største. Hvad tror herre fra Danmark, at DM står for? Jamen, de tror jo, at det er... hvad tror de for callsen, DM er? De tror, det står for... bare nævnt 4 ting, som danskerne droger, tror. Droger og mørtel. Droger og mørtel, ja. Tror jeg. Så det bliver overraskende, når du står på scenen lige pludselig. Ja, de tror, de har betalt penge for at komme ind og se droger og mørtel. De har hørt noget helt andet, ikke? Så står der en idiot og fortæller jokes. Det er jo skide irriterende, når man holder guldbryllup, ikke? Er der 3 andre ting, som DM står for? Ja, det er der jo sikkert. Det kan jo være sådan noget som diesel og... Jamen bare, du kan ikke finde på ting. Bare nogle af de ting, som danskerne tror, det er. Jeg ved sgu ikke, hvad de tror, det er. Diesel og mutanter, måske. Diesel og mutanter. Ja. Igen er man skuffet, ikke? Du står på scenen og tænker, vi kan også se, at der er en mutant, men hvor er dieselen hen? Ja, lige præcis. Ja. Der er sgu ikke meget diesel af den motor. Siger det så. Hvornår er DM? Det starter i marts. 3. marts. Det er lige om lidt, men det starter. Ja, det er 12 indledende heat i marts. Og du skal med rundt på hele turen? Ja, mig og en fyr, der hedder Geo. Geo. Prøv lige at sætte Geo. Kan du sætte ansigt på, eller hvad har han lavet før? Er han en... Først havde han langt hår. Stop en gang. Vi har lige nævnt ham. Vi har snakket om Geo, som han var forholdsvært Danmarksmester. Det er rigtigt, ja. Det er derfor, han er med, selvfølgelig. Ja, ja, ja. Så 2 Danmarksmester. Men hvad skal du lave på den tur? Jeg skal lave bare helt normalt stand-up efter de andre rigtige deltager har optrådt, så skal jeg bare komme og hygge lidt i anden. Men igen, er der jo det stress, hvor nogle af de her unge amatørkomikere, der går på scenen, hvis de er bedre end dig, og du går på bagefter. Det er det gange trise. Jeg forstår ikke, hvordan du kan. Kan du sove om natten så, herop til det? Ja, det kan jeg sgu sige. Jeg føler ikke, der er noget pres overhovedet. Nu er titlen væk. Den er jo væk under en omstændighed. Lige meget, hvor godt eller dårligt jeg optræder. For du kan ikke stille op igen? Nej, det kan man ikke. Det er de eneste, der ikke kan stille op, det er dem, der vinder. Du kunne stille op, faktisk. Jeg kunne godt stille op i år. Ja, nummer 4, 5. Jamen, jeg vil have frygten for, at der var nogen derude, der var bedre end jeg var. Og det er der jo, for vi ved, at der er en, der vinder i år. Ja, ja. Så er han jo automatisk bedre end jeg. Så er han the new shit, ikke? Ja. Jeg er gammelt nyt nu. Jeg er sort-hvid fjernsyn. Jeg er ude nu. Jeg er lort. Nej, du er Betamax. Ja, fuldstændig. Ikke ulig Thomas Hartmanns nye one-man-show, som man burde tage ud at se. Mm-hmm. 5 stjerner. Ja. Hvor mange stjerner har du fået? For hvad? For min DM-optræden. Ja. Ikke nogen, tror jeg. Så I tager rundt, hvor mange jobs laver I rundt? Okay. Jamen, der er 12 indledende heats. Cirka, lige nu er der omkring 70, næsten 80 tilmeldte. 12 indledende heats rundt i Danmark, og så er der 12, der går videre. Og så 2 wildcards, som FBI giver til 2, der ikke gik videre, men som de stadig synes er gode. Så det er 14, der går videre til 2 semifinaler. Vil du høre noget vildt, faktisk? Ja. Derovre, jeg stillede op, ikke? Mm-hmm. Der fik jeg wildcard. Gjorde for det? Jeg gik ikke videre. Så Thomas Wivel, der var værd derovre, han gav mig et wildcard, for han kunne se, at jeg var bedre end dem, der havde vundet. Og det var sødt. Ja, for hvis jeg havde ikke været for Thomas Wivel, så havde jeg ikke lavet stand-up den der dag. Nej. Så tusind tak for det, Thomas Wivel. Hvis du hører det her, Thomas Wivel. Hvis du er derude i sted i kosmos og svæver rundt. Ja. Og det er jo lidt en skam, kan man sige, for jeg havde jo gang i en lovende medicinsk lægekarriere på det tidspunkt. Er det rigtigt? Så, nej. Det var ikke så lovende, men nej, det var i gang. Det var en medicinkarriere, ikke? Ja. Eller det var det ikke. Nej. Faktisk. Så jeg kunne stille op igen i DM. Det var det sange. Hvor lang tid skal man lave? 5 minutter i de indledende. 5 minutter? Ja, det kan alle, ikke? Tænker man. Det kan alle sgu da. Jeg synes, det var lang tid. Skal det være 5 nye minutter, eller kan jeg godt tage noget fra mit one-man-show? Ja, det var sange. Det tror jeg, det er ikke nogen regler for. Du skal bare selv have skrevet det, så kan du sange. Åh, så kan jeg ikke. Nej. Hvem har skrevet det? Det ved jeg ikke. Noget jeg fundet på nettet, det meste af det. Ja. Så jeg kan jo ikke stakke en navn på. Nej, det var sådan noget. Det er sådan noget anonymt noget. Du ja. Så du tog ud i marts med Geo på DM-turen? Ja. Godt. Hvad er din favoritfabel? Favoritfabel? Ja. Jeg ved ikke, hvad et fabel er. Er det samme som et eventyr? Ej, det er ikke 100% det samme som et eventyr. Et fabel er en gammel romersk ting, hvor det er en historie med en morale, og så er det bare dyr, der kan tale, der er hovedpersonerne. Tæller den der Narnia-historie?
Der er der en løve, der taler, er det ikke? Ja, det er, det er vel også en form for fabel, men, og der er også en moralsk historie, ikke? Ja, jeg har ikke rigtig fået set det hele. Så heksen og klædeskabet er din favoritfabel? Ja, for jeg kender ikke andre, tror jeg. En gammel romerske fabel, heksen og klædeskabet. Hvad kan du godt lide ved den? Løven, tror jeg. Er den ikke meget fed? Jeg fik aldrig set den film. Jeg fik aldrig set den film færdig. Er Løven ikke meget fed? Jo, Aslan, han er meget fed. Jo, han er meget fed. Ja, ja. Og han er faktisk en, han er jo en, en metafor for Jesus. Det er en meget kristen historie. Okay. Der er overraskende få romer i lige den fabel, vil jeg så sige. Ja, du har også kun set filmen, ikke? Jo. Ja. Jo, jeg har ikke læst Narnia. Bogen vrimler med romer. Ja, det er meget overraskende i forhold til filmen. Ja. Der går den lidt i en anden retning. Ja, det gør den faktisk. Ja, det gør. Ja. Nej, det er Asterix, du tænker på. Det nej. Nej. Efter DM-turen, eller før DM-turen, hvad, du skal også optage et show? Ja, jeg optager et show den 18. februar. Februar. Altså i morgen? Ja, det er i morgen. Det er simpelthen i morgen, ja. Jeg optager lidt det, jeg kalder en special, som er sådan et efter amerikansk-engelsk koncept, som ikke helt er one-man-show. Det er one-man-show, men det er times tid eller sådan noget, ikke? Ja, det er sådan noget. Det er faktisk den første special, jeg laver, så det bliver nok en 40-45 minutter. Okay. Så ikke helt et one-man-show. Der er ikke rigtig nogen scenografi, der er ikke noget emne, der er ikke noget, jeg tager ikke en skør hat på. Det er men der er one-man, ikke? Jo, det er klart. Og det er et show. Ja, og der er masser danser og paljetter, og, men der er ikke noget ellers. Nej. Ej, det er bare mig og en mikrofon nede på Comedy Zoo. Okay. Og det optager jeg og smider på internettet. I morgen? Jamen, så hvis der ikke er udsolgt, skal man købe billetter med det samme? Det skal man gøre. Det skal man gøre. Er der udsolgt? Det aner jeg ikke. Og der sidder fire mennesker. Hvad skal du snakke om? Bare nævn alle emnerne, du snakker. Okay, jeg starter med, skal jeg ikke bare lave det nu? Hvor lang tid har vi? Jeg kommer til verden i det herrens år 1989. 1989? Ja. Året efter begyndte jeg på gymnasiet. Det må jeg nok sige. Hvis ikke det er Gud, der har en plan med os to, så altså, nej, du kan ikke finde på sådan nogle ting, kan du ikke bare digte jo. Jeg tror noget ret, og jeg har underkøbet artist. Lige præcis. Det er ret vildt, ikke? Dit one-man show er dit første, og nu er det rigtig one-man show, din special. Ja. Yeah. Hvad hedder showet? Jeg har ikke noget navn nu. Det er i morgen. Jeg har ikke navngivet det endnu. Det bliver ikke udgivet i morgen, skal du tænke på. Nå, det bliver også udgivet? Ja, det bliver udgivet. Nå. Ja, så inden det bliver udgivet, så finder jeg på, hvad det skal hedde. Hvor bliver det udgivet henne? Man ligger det på YouTube, og på Motherload, tror jeg også, det kommer til at ligge. Okay. Motherload.dk. Okay. Ja, det er, altså, ideen er ikke, det, altså, jeg har ikke forhåbninger om, at jeg skal blive milliardær på det. Det er mere bare at få det ud. Med millionær? Ja. Ja. 100.000 viser nær. Hvor mange skal du sælge af det her show, for at rent faktisk at blive millionær? Det kommer jeg på, hvad det koster, kan man sige. For med tanke på, og nu skal vi tænke på, hvis du tænker på, vi ved, at du er i hvert fald dobbelt så god som Anders Mattesen. Ja. Og han har tjent mange penge på sin show. Ja, det må man sige. Hvor mange af de her, hvor mange skal have downloadet det her show, for at du kan være lige så rig som Anders Mattesen? Jamen altså, jeg sætter jo prisen per download til 500.000 kroner. Så der skal faktisk, og det, hvis man tænker over det, der skal ikke så mange til. Nej, men i hvert fald 100, ikke? Jo. Ja, men altså, hvis det koster 500.000, og alle i min familie ligesom, ja, hvis jeg får overtalt dem til at downloade. Hvor mange er der i din familie? Hvad er det? Vi er faktisk ikke så mange. Det er lidt ærgerligt. På min mors side, vi er faktisk ikke så mange. På min fars side, de dør sgu alle sammen. Du. Ja, det gør de sgu. Ja, det er en trist historie. Ja. Det er lidt ærgerligt, du bringer det på banen nu. Circle of Life, ja. Som er en anden fabel. Ja, jeg er Løvens Konge. Mm-hmm. Ja. Overraskende få romer i den også. Ja, ja, nu har du også kun set filmen, ikke? Jo. Og jeg har rigtig aldrig fået læst Løvenes Konge. Bogen vrimler med romer. Ja, bogen er rigtig god. Ja. Det er helt vildt, så mange romer der er. Det er jo ikke gnuer, der dræber hans far. Det er jo bare, romer skal ligge jo der. Ja, men romerne dræber alle. Jesus. Og... De marcherer bare lige henover ham. En stampede af romer. Romerne dræber alt, hvad vi elsker. Så stand-up special laver du. Ja. I fucking morgen. Fucking morgen, ja. Er du nervøs nu? Jeg er lidt spændt, ja. Det er første gang, jeg laver. Hvorfor er du nervøs? Har du et logisk forklaring på, hvorfor er du nervøs? Hvad tror du, der kan gå galt? Folk kan synes, det er rigtig lort, det hele jo. Har du nogensinde været ude for det? At folk synes, det er lavet rigtig... Er det hele publikum, man sidder og tænker, kæft, det er rigtig lort? Ikke hele publikum, men hvis det bare er hovedparten, så er det stadig rigtig ærgerligt. Det er rigtig ærgerligt. Godt, at sidder to nede i hjørnet, som synes, det er rigtig sjovt, men hvis der er 80.000, der synes, det er dårligt. Ja, det var også det eneste. Jeg ved ikke, hvorfor jeg optrådte for 80.000. Det var lidt åndssvagt. Det skal vi ikke gøre. Nej, det skal man ikke. Hovedparten er 80.000. Ja. Hvor meget er det? Hvad er hovedparten er 80.000? Fordi nu er vi kendt i matematik, der er så vanvittigt, at man slet ikke kan... Jamen hovedparten, det er vel, hvis det er 40.000 og 1. Og så du kan godt matematik alligevel. Så ja, det, du sagde før, var ikke 100% sandheden. Nej, faktisk ikke. Ikke, at jeg ved, hvad 100% præcis er. Nej. Hvad 100% af 80.000 det er? Ej, det kan du godt. Ja, det kan du muligvis godt. Det kan du godt. Du var med i et
nu jeg sidder lige og reminiscer lidt. Vi mm-hmm. lavede et Brian Mørk Show special på et tidspunkt, som vi optog under Comedy 8. Det er rigtigt. Hvor du vinder gæsterne, og lyden var elendig. Du er frygtelig. Nå for fanden. Der har aldrig nogen været så dårlig lyd. Nå, det var på noget show nogen steder. Jeg er tæt på at påstå, at der aldrig nogen har været så heftig lyd i verden. Det er nok rigtigt. I forhold til, vi optog det i et mødelokale på et hotel. I Herning. Et eller andet sted, og vi havde én mikrofon til fire mennesker. Ja. Og det var rædderligt. Ja, det var ikke godt åbenbart. Man kan stadig godt hente ind på lytbar.dk og høre det. Der skete sjove ting. Ja, ja, det var. Men du skal edder brudere med at være tålmodig, ja, for at sidde den time igennem. Slå lyttelapperne ud, og måske høre det over en flere omgange. Ja, det tror jeg, man skal gøre. Måske over 80 gange skal du nok høre det over. Skal nok dele den op. Du spillede rollen som Jørgen Leth. Ja. Hvorfor har du valgt ham? Fordi jeg tænkte, det er den eneste sådan stemme, jeg kan lave. Altså ikke engang. Du er ikke meget tæt på Jørgen Leth, jo. Egentlig, det, du ikke lavede. Meget tæt på, nej. Men altså, jeg synes, det var sjov. Sjov udfordring. At vælge en, som... Ja, som, ikke, som rent faktisk findes, ikke? Ja. Og så var det alligevel ikke helt ham, alligevel. Ej, det var det faktisk. Uden at røbe for meget, var det måske ikke ham, alligevel. Oh. Og det kan man, hvad man kunne høre, hvis man hører lige præcis det afsnit 80 gange, ikke? Jo. Så kan man, det kan man høre det. Det er lidt af en fabel, det må man sige. Nej, det er så ikke. Nej, det er så ikke. Der er ikke nogen rummer med. Ja. Nej. Ja, så hvis man godt kan lide folk, der snakker rigtig dårligt som Jørgen Leth, men ikke, der er ikke nogen rummer med, så skal man høre det. Ja. Hvis man godt kan lide Jørgen lidt, men slet ikke rummer. Ellers man bare... Jeg vil ikke foreslå folk at høre det. Nej. Du skal eddermame med være en fan af Brian Mørk Show for at høre det show. Mm. Og det tror jeg ikke, du er. Hvem snakker du til nu? Ja, hvem som helst. Bare en fyr, der sidder derude. Du skal ikke høre det her. Efter du begyndte at lave stand-up, ja. Har du fortrudt det på et tidspunkt? Nej, det har jeg sgu ikke. Du har aldrig været i situationen og tænkt, åh, gider jeg lave noget andet end det her? Nej, jeg har ikke fortrudt, jeg har lavet stand-up, men jeg har nok fortrudt, jeg ikke har taget en uddannelse måske. Hvad for en uddannelse har du fortrudt, jeg ikke har taget? Bare én. Hvad som helst. Ja, yeah, whatever. Så forced arbejder er du ked af, du ikke har taget? Forced? Ja. Hvad er forced? En forced arbejder, en arbejder, ja, i skoven. Ligesom skovfoder og en skovarbejder. Ja, det er måske ikke så meget mig. Men alle andre uddannelser, det vil jeg gerne have taget. Alle andre uddannelser? Alle andre. Okay. Så... Lokumtranser. Det tror jeg ikke er en uddannelse. Jo, det tager 4 år. Nej, det tror jeg ikke, det gør. Ja. Ikke lokumtranser. Nej, det tager du det først 3 år, og så kan du tage 2 år ovenpå. Ikke? Hvorfor har du undersøgt det? Har du overvejet på et tidspunkt at blive lokumtranser? Ja, bare for at have et eller andet at falde tilbage på. Hvad var din drøm? Hvad ville du have været, hvis du ikke havde været stand-up komiker? Jeg har aldrig rigtig haft en helt stor drøm. Da jeg var lille, ville jeg gerne være forfatter. Forfatter af hvad? Af bøger. Forfatter, der skriver ting. Aha. Men jeg kan altså fortælle dig nu, hvor jeg er ældre end du er. Der findes forskellige slags forfattere. Okay. Der findes forskellige genre inden for bog. Ja, det er klart. Der var vi nok over i noget krimi eller noget gyser. Okay, noget hvad skulle være titlen på din første krimiroman? Om jeg skrev jo faktisk engang en som barn. Kan jeg sgu ikke huske, hvad den hedder. Det var noget med spøgelser og monstre og sådan noget. Og sådan, der nok hedder sådan noget monsterblod, eller sådan et eller andet åndssvagt. Skrev jeg en side, så fandt jeg ud af, okay, romaner er jo sådan noget 400-500-600 sider. Er de gæmpe store, ikke? Jo, det er jo helt åndssvagt. Jeg har skrevet en side, og jeg var sådan et, okay, jeg har intet mere, jeg kan skrive. Jeg har blot lagt mit hjerte alt derude nu. Du havde tømt dig for alt, ja, hvad der var kreativt. Så lavede jeg lige en ordoptælling. Nå, 120 ord. Okay. Men kan du prøve at give os en genfortælling af, hvad historien var? Jamen, det var jo noget med en mand, som var, tror han var ude i skoven, og så mødte han det her monster. Meget uhyggeligt, meget slimet monster, ikke? Ja. Som jagter ham, og så tror jeg måske, han slipper fri. Noget af den stil. Ved man, hvorfor monsteret jager ham? Nej, det er jo fordi, det jo ligger jo i monsterets natur, ikke? Ah, okay. Det er jo som at spørge, hvorfor jager en hund sin egen hale, ikke? Hvorfor jager en hund sin egen hale? Hvorfor lever vi, ikke? Hvorfor? Ja, det ved jeg, fordi de er dumme, ikke? Det kan godt være. Det kan være, den er meget lækker, den her. Det kan godt være. Ja. Da du var nybegynder komiker, så du op til nogen? Var der nogen, du gerne ville være, ligesom? Helt da jeg startede. Ja. Men også senere. Altså, er der nogen, du gerne vil være nu? Jeg er ikke nogen, jeg gerne vil være. Jeg vil helst være mig selv, men der er nogen, jeg ser rigtig meget op til. Hvem? Jeg synes... nu bliver det sådan noget, hvor jeg sidder og nævner alle mulige gode. Bare til at nævne en. Jeg synes, Jonathan Spang er rigtig god, for eksempel. Ja, han er rigtig god. Han er rigtig god. Og da du var nybegynder til, ville du gerne være? Anders Mattesen. Så det vil alle gerne være. Ja, og så er du bedre end ham. Ja, nu er jeg jo altså way past. Har du også mødt Anders? Ja, så jeg varmede faktisk op for ham til hans, hvad hedder det, Venner Tilbage på Øster Gasværk. Fuldstændig åndssvagt. Jeg optrådte 10 gange på open mics, ikke? Mm-hmm. I starten. Optrådte 10 gange, og så kunne man bare være opvarmer. Så jamen, bare... Han havde sådan en periode, hvor han tog folk næsten fra gaden og fik dem til at varme op på sig. Så skrev man til sådan, hans assistent. Ja. Så var det sådan noget, så var jeg derinde og alle mulige andre mutanter. Nå, men... Det var alle gode kræfter, det var helt åndssvagt.
Så stod jeg havde optrådt 10 gange, jeg var 18 år gammel. Ja. Nå, men hvorfor skulle jeg ikke optræde for 600 mennesker på gasværket? Det var en genial idé. Gik det godt? Ja, det var faktisk overraskende godt. Folk kunne godt lide ordspil den aften. Så det var meget heldigt. I tager afsted i marts på jeres tur. Det starter i marts, DM-turen. Laver Geo også stand-up, ved du det? Eller skal han bare være vært? Ja, han skal mest være vært og præsentere folk, men han skal også lige varme folk op med lidt af stand-up. Stand-up? Ja, jeg ved ikke, om han ligefrem tager kraftmaterialet, og om det bliver lidt en om det ligger en dæmper på stemningen, men han skal i hvert fald lave stand-up. Jamen, har du set ham optræde med sit kraftmateriale? Ja, og det er skide sjovt. Det plejer ikke at ligge en dæmper på noget som helst. Nej, men jeg ved ikke, men han skal i hvert fald lave stand-up. Har du haft nogen sygdomme, som du godt tænker at lave stand-up af? Nej, jeg har aldrig haft en sygdom, faktisk. Har du aldrig haft en sygdom? Nej, ikke, men man tæller høfeber. Det er sådan et sløvt show. Nu kommer det. Høfebershowet. Ja, du tror ikke, jeg siger, du skal lave et one-man-show på det, eller en special? Nej, omkring special det. Måske. Men det kan jo godt... Nej, du kan nok godt få en... Hvad kan man lave om det? En 20-30 minutter kan du nok godt få. Ja, du har aldrig haft lungebetændelse eller noget som helst? Nej, det har jeg faktisk. Øjenkatar? Nej. Har du aldrig haft øjenkatar? What? Har du aldrig været barn? Har du aldrig levet? Ja, så du er en sund mand? Mhm. Dykker du motion? Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg sgu ikke. Hvorfor er du så du er meget tynd? Kan jeg sige rigtig, til, meget slank. Hvis du som lytter sidder nu og tænker, hvordan ser ham her Alex Talander ud? Mm. Han lyder som en fed mand, så kan jeg sige, det er forkert. Ja. Han er ikke en tyk mand. Han er en meget, meget tynd mand. Ja, det er gode gener simpelthen. Det er ret sikkert. Gode gener lige fra, ja, det er de bedste gener. Jeg spiser heller ikke sundt. Altså. Jeg siger, at du skal ikke lægge dit lys under en skæb eller noget, men gode gener. Ja, eller i hvert fald slanke gener. Ikke, kan man sige. Okay, men er det samme som at være god, vil du sige det? Nej, for jeg er jo ikke sund. Jeg er jo sådan tynd. Er det ikke tyndfed? Er det ikke det, man kalder det? Det ved jeg ikke, men du siger jo, at du har de bedste gener, fordi du er tynd, ikke? Og så tynd må så åbenbart være der nej, bedst. Så må du være bedre end andre mennesker, ja, som ikke er lige så tynd, som du er. Ja, ja. Nej, men... Nu er det min røde måde sådan langt forklaret. Nej, det er jo det, der godt at være tynd. Sådan udadtil, det godt at jeg er usund inden. Det er jo lige meget. Okay, men lad mig slege med et scenarie, at du er ude at sejle omkring Kap Horn. Ja. Og det er iskoldt, ikke? Jo, det er klart. Og der er en ret stor bølge, og du har ikke... Du har faktisk husket din redningsvest. Ja. Men du har ikke husket termo-undertøj, der er ude på dækket. Nej, det kunne godt ligne mig. Ja. Så du rører over bord, ikke? På grund af en bølge. Jo. Og kutteren sejler videre. Det er klart. For de vidste ikke, du var med. Så de savner dig ikke forløbende. Og du ligger i det der kolde, kolde, kolde vand, og du er rigtig tynd, ikke? Jo. Tror du så måske, at en anden person, der havde været bedre ved hul, havde været bedre i stand til at klare den situation, end du var? Ja, det kan man sige, men hvis man ligger i vandet, ikke? Altså, jeg ved ikke, om det er nemmere at svømme, hvis man er tyk eller tynd, altså, det ved jeg ikke. Men du har en vest på, ikke? Du har en redningsvest på. Nå, ja, selvfølgelig. Jamen, jeg er det rigtigt. Jeg har ikke noget at tære på, nej. Det, og pludselig, du fryser du også nogle gange? Ja, det er rigtigt, men man fryser mere, når man ikke har noget fedt. Ja, det tænker. Så men, i den situation, teknisk set, ville det vel være bedre at være en fedling, ikke? Jo, det er rigtigt, men jeg er jo, altså... Ligesom en sel eller en... Men det sjove med min krop er jo, at jeg er jo altså, meget tynd, men stadig meget fedt på maven. Det er lidt et paradoks. Ikke meget fedt på maven, vel? Paradox. Nej, ikke meget, men det er nok til, det er ulækkert. Det er da i hvert fald blevet fortalt. Godt, jamen lad os lige recappe. I morgen har du optagelser på Comedy Zoo. Ja. På dit show, som ingen ved, hvad hedder. Ja. Før i morgen. Ja, når jeg finder på det på et eller andet tidspunkt. Så ved du det. Meget spændt på den titel. Ja, det er det. Og det show kan man senere downloade et eller andet sted. Ja, download eller se på YouTube. Vi kan ikke fortælle nogen, hvad de skal google efter. Nej, altså, jeg ligger det jo på min fanside på Facebook, som jo bare hedder... Åh, du har en fanside, ja, okay. Som hedder Facebook-Alex Talander, tror jeg. Okay. Ja, det burde jeg næsten også vide, ikke? Jamen, er der jeg har ikke nogen fans ud. Jeg har ikke brug for at have en side til fans. For ligesom at hylde mig selv på den måde. Nej. Havde du en MySpace-side i sin tid? Nej. Er det rigtigt? Jeg har aldrig haft det. Jeg har ikke brug for, at folk skal hylde mig og sige, Brim, vi elsker dig. Vi er dine fans. Vi synes, du er det bedste i verden. Mm. Det er jo ikke... Det er jo, altså, for nogen ville det være... Jeg siger ikke, det er for dig, men for nogen ville det være en usikkerhedsting at have sådan en. Det er klart. Ja, ja. Men i morgen er der optagelser på Comedy Zoo, og i marts tager dig og Geo på DM-tur. Kan man stadig normalt tage til som deltager? Det kan man ikke, nej. Okay, så hvis du tror, at du er en sjov komiker, må du vente 2 år? Så skal du vente 2 år, ja. Okay. Ja, det er rigtigt. Og så er der... Og det er noget, du har bestemt, ikke? Det har jeg bestemt. Jeg sagde først til dem, kan vi trække det en 10-12 år? Kan jeg være DM-mester så længe? Ja. Og de var sådan en, vi vil faktisk gerne have gjort det et par måneder efter, du vandt. Men altså nu er det gået 2 år. Nu har du sgu fået langt nok snor, kammerat. Det er sådan, de snakker inde på FBI. Det er der mange, der ikke ved. Ja, manden med de 1000 stemmer. Ja. Og det her det er måske den sidste mulighed for at høre den regerende danmarksmester tale
før han mister sin, altså mister ikke sin titel. Ja, så er jeg ikke regerende mester. Jeg er ikke regerende, men stadigvæk Danmarks mester. Det er ja. Man altid jo. En pensioneret Danmarks mester, ikke? Jo, jo. Ja, pensioneret. Ja, pensioneret. Ja, ja. Vi holder lige en pause og kommer tilbage med en surprise gæst. Vi er afsindelig glade for, at du lytter til en lytbar podcast. Der er bare lige det problem, og det er, at det er gratis at lytte til en podcast hos Lytbar, men det er ikke gratis at lave en podcast hos Lytbar. Det betyder, at vi poster ret mange penge i det her projekt, uden at få noget ud af det selv, rent økonomisk. Hvad kan jeg gøre ved det, Brian? Er det så muligt, du sidder og tænker lige nu? Og der er faktisk flere ting, du kan gøre. Fordi du kan gå ind på Lytbar.dk's hjemmeside, som hedder Lytbar.dk, på sit nok. Og der kan du donere penge til diverse podcasts, eller bare til Lytbar selv. Det vil hjælpe os rigtig meget med de udgifter, vi har. Men det, du også kan gøre, hvis du ikke for eksempel har penge til at donere, det er, at du kan gå ind på iTunes, og så kan du betale ved at give os en anmeldelse. Det betyder ret meget på iTunes, om hvor man ligger henne på hitlisterne derinde. Og det er den bedste måde, man kan få udbredt rygtet omkring et lytbar podcast. Så enten kast penge efter lytbar.dk og være en guttermand, eller gå ind og anmeld os på iTunes og være en guttermand. Eller alternativt, og måske ovenikøbet endnu bedre, gør begge dele. Tusind tak. Velkommen tilbage til Brian Mørk Show. Jeg sidder stadig her i studiet sammen med regerende danmarksmester en ganske kort tid endnu, Alex Tillander. Hej. Hej. Og så har vi fået en anden mand her i studiet, og det er dig, Kent Sus Valgaard. Ja, det er det. Velkommen til. Ja, tak skal du have. Jeg har ikke spurgt ind til endnu, hvad du er her for. Men kan du prøve at give os en forklaring på, hvem du er? Ja, men det, altså, jeg er her jo først og fremmest, fordi at Alex er her. Og, du er brugt af Alex? Ja. Jeg bliver da glad, at du ringer og spurgte. Ja. Og Alex, og det er det, Alex ved jo heller ikke det her, skal jeg lige sige. Nej, det er første gang, jeg ser dig. Kæmpe. I lang tid. I meget lang tid. Det er rigtig lang tid siden. Altså, vi kender hinanden fra teenlejren. Fra? Den kristne teenlejr. Sommercamp. Vi blev været tåk ude ved Vesterhavet. Ja. En årlig begivenhed, hvor jeg leder hvert år. Jo. Den kristne teenlejr ude ved Vesterhavet. Ja. Hvor Alex var, du var der 5-6 år i streg. Ja, eller? i streg. Aha. Hvad hedder den lejr? Fantastisk. Lejren? Hvad hedder lejren, siger du? Den hedder Sommercamp. Aha. Er de meget opfindsomme? Det er jo KFM, KFK. Og så der er spider, det er en spiderlejr faktisk. Ja, det altså det med tryk på det kristne. Ja, ja. Og hvor mange år siden og er det? På hygge og vildskab. Kristen vildskab. Ja. Ja. Hvor mange år siden er det, du har set Alex? Ja, men det er jo... Hvad er det, en 8 år siden, der stod Alex? Ja, det er det nok. Ja. Du har været 17-18 år, eller sådan noget. Sidste lejr, du var med på. Ja, det var 17-18 år gammel, så det er ikke så længe siden, faktisk. Nej, det var lige inden jeg begyndte med stand-up. Ja. Det var helt, du var jo allerede i gang der, og du, når vi skulle optræde om aftenen der, og lavede tryllekunst, og, ja, ja. Og du lavede, du lavede det med lanet med, og lige gemte under lanet, og så, så har du smidt alt tøjet, og så kom du frem med det. Det grinte vi alle sammen, også lederne. Ja, ja, men man var lidt i tvivl om, hvorfor det, folk grinte så meget. Kent, er det... Dengang havde du meget mere fedt på maven, end du sådan umiddelbart kan se, du har nu. Er det indtryk, du har af... Er det sådan, du husker Alex Best, Kent, at han var en spilopmager med en... Ja, helt fantastisk til at sætte gang i øjnene og så lige generet, ikke? Lige den første stykke tid på dagen og første del af ugen der, så... Så kommer der gang i ham. Var han vældig? Kunne jeg da godt lide ham så? Ja, de fleste. Ikke alle sammen kunne lide ham. Bestemt ikke alle sammen. De fleste, men bestemt ikke alle sammen. Ja, nu, det er jo sådan en hovedregn med. Altså cirka 50-50. Ja. Men lidt mere end 50 var jeg ikke så glad for ham. Eller kunne godt lide ham faktisk. Ja, men han lavede noget drengestreger. Og kunne også godt, altså... Ja, altså... Du kom til at tease lidt rundt omkring, og i folks toilettasker på, kan jeg huske på et tidspunkt, der var det. Du har simpelthen taget fejl af, hvad en toilettaske var. Du troede, man skulle tease ned i dem. Ja, jeg troede, det var sådan en portabel, mobil lille toilet. Ja. Når vi var på tur, altså, der er ikke nogen, der fortalte mig, at jeg troede, når man gik i skoven, man har en taske med, jamen... Nå, jeg er på natløbet. Ja, lige på ja. Altså, det var... det var helt fantastisk... Kent, hvor mange år har du været leder for deres spejder?
Ja, det har jeg jo, altså siden jeg selv var med på lejren, så blev jeg 18, 19, 20, jeg fik egentlig dispensation der, til jeg blev 22, og så var jeg blevet så leder. Nå, og hvor længe har du været leder? Ja, nu har jeg været leder i 36 år, cirka. 36 år? 36 år, ja. Og det er hvert år simpelthen. Har du sådan misset en lejr? Nej, det har jeg bestemt ikke. Jeg er også førtidspensionist, og jeg havde jo tid til at planlægge. Ah, ja, jeg bruger hele året på at planlægge. Det foregår lige der 2 uger. Men er du den eneste, der planlægger så? Planlægger du alene? Ja, vi havde et par år, hvor vi planlægger hjemme med mig, og det er vi så stoppet med. Så nu er det bare mig. Så er internettet det, jeg har jo, og man kan skrive sammen. Ah, ja, selvfølgelig, ja, selvfølgelig. Ja. Ja. Nu siger du førtidspensionist. Hvad lavede du, før du blev pensioneret? Arkivar? Ja. Ja, hvorhen? Ind på et lille museum nede i Næstved. Ja. Ja. Hvad var det for et museum? Det var et museum, der samlede på gamle dykkerflasker og... Jo. Og ildmasker og snorkler også. Hvad hed det museum? Ja, det hed Pacific Diving Museum. Ja. Jeg tror ikke, jeg hørte om det, men det er også et lille sted. Skandinavia skal lige med. Der er flere afdelinger rundt omkring verden. Aha. Og du var arkivar på den danske udgave? Ja, det var jeg. Ja. I hvor mange år var du det? Ja, det var jeg i 3 år. Ja. Ja. Og så blev du førtidspensionist. Ja. Hvad skete der? Hvorfor var det? Ja, en arbejdsulykke. Aha. En arkivar-arbejdsulykke. Ja, jeg var på en trappestig, og kommer lige til at hive, og så får jeg sådan en dykkerdunk ned på skuldrene. De er tunge, ikke? Ja. Lige ned på skulderen. Ja, lige faktisk. En på hver skulder. Og der står jeg så. Det går ondt jo. Ja, det kan jeg da forstå. Jeg står der og svinger der. Ja. Og så er der jo mere luft i den anden, så jeg tipper over til den ene side. Og ryger mig hovedet lige direkte over i 3 snorkler. I en snorkel? Ja, og får den ene snorkel helt ned i gabet. Og ligger og raller. Ryger ned af hylderne. Dok, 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 dok. Og så ligger jeg nede på jorden og raller der. Så du har på det tidspunkt har du en ildtank på hver skulder og en snorkel langt ned i halsen? Ja. Det er jo frygteligt. Det var ganske forfærdeligt. Så det er faktisk det er rent psykisk, men jeg har efter... Der er intet i vejen fysisk. Så det er rent posttraumatisk stress, du har, kan ja, det er det. Ja. Jeg skal helst ikke få tæt på vand. Men du siger, at lejren er ude i Vesterhavet. Hvad siger du? Du siger, at lejren er ved Vesterhavet. Ja, ude ved Blåvand. Ja. Ja. Blåvandshug. Er det ikke svært, når dit... Nå, hav! Ja, det... Når du har svært ved at være der under vand, er jo, det ikke en frygtelig lejr for dig? Og vi har, det er jo en pinsel for mig at være der. Ja. Det er jo forberedelserne, jeg gør det for. Ja. Det er hele forberedelsen. Jeg elsker at forberede det. Ja. En ganske forfærdelig oplevelse at være på lejren. Man kan høre havet jo. Ja, hele tiden, ikke? Ja, hele tiden. Hvor lang er sådan en lejr? Jeg dufter det. Ja. Og hypen og pis og papir. Jeg ved ikke lige, hvad du sagde om, hvor langt. Hvor langt er sådan en lejr? Er det en uge, eller er det en weekend? Det er 14 dage. Så det er 14 dage i helvede for dig, faktisk? Ja, det er så fra mandag til fredagen, den følgende fredag. Så det er faktisk kun 12 dage. Men det er 12 dage i helvede, det trøster jeg mig med. Ja, for det kunne have været 14 dage. Gud skal lov, du skal ikke være der på søndag. Ja. Det er om onsdagen, jeg plejer at sige det. Det er anden onsdag. Ja. Bare roligt. Det er kun det er fredag, så kommer ungerne og bliver hentet. Så kan du pakke sammen. Begynd forberedelserne igen. Hvor langt væk fra vandet bor du til daglig? Jamen, jeg bor inde på Midtjylland, på det midterste. Lige i midten af Midtjylland, ikke? Jo, sådan cirka lige inde omkring Røgelse. Mener det hedder. Lige ved Røgelse? Ja. Altså, der er ikke noget vejskilt, jeg glemmer altid, hvad det hedder. Ja, og der er ikke nogen søer eller floder eller åer i nærheden af, hvor du bor? Ja, der er en del, men altså, jeg sørger jo for at blive indendør det meste af året rundt. Ja. Og så, så får jeg gæster i gang mellem. Alex, jeg var ikke klar, at du havde været spider for det første. Jo. Kristen spider. Kristen spider, ja. Hvad er det, du finder mest trøst ved at være kristen? Jamen, det er jo det. Eller er det en tro sted, jeg har med dig? Du er jo holdt op som spider. Man kan sige, jeg stoppede jo lige inden, at jeg startede med stand-up'en, ikke? Men jeg har da taget det med mig på den måde, at man snakker jo om i stand-up, hvis man har rigtig dårlig show, så dør du. Mm. Du dør på din røv, ikke? Men, men man kan sige, Jesus døde for vores synder. Så når jeg dør på en stand-up scene, så ved jeg, at Jesus har gjort det før mig. Okay, så du sammenligner dig selv med Jesus? Ja, lidt. Ja.
Var det en af de ting, han også gjorde på lejren, kan du huske det? Sammenlignede sig selv med Kristus? Ja, det gjorde han. Og det lærte vi jo børnene i bibeltimerne, at de skulle gøre. Nå, det skal man gøre. Ja, Helligånden var jo rundt om os hele tiden. Og vi var alle nogle små Jesus'es. Jeg kan huske, at jeg vågnede en morgen, hvor mine underbukser simpelthen var væk. Og så får jeg at vide, at det er Helligånden simpelthen. Der Helligånden har taget underbukserne. De har taget mine underbukser i løbet af natten. Ja, og det var et skam, vi lavede med dem. Ja. Det er sjovt, man glemmer det for år til år, og man bliver overrasket hver år, hvor det sker. Ikke? Hvad savner du mest ved den her lejr, hvis der er noget, du savner? Jamen, det var nok natløben, det vil jeg sige, hvor vi skulle ud og finde Jesus i mørket. Ikke? Og så, det var det natløb, vi gik ud på, ja. Ja, og så havde de sat sådan nogle mannequin-dukker op i skoven, så troede man, det var Jesus, men det var det jo så ikke. Ej, det var mannequin-dukker. Det var mannequin-dukker i mørket. Igen, år efter år, så troede man, at... Du har altid været lidt overrasket, Alex. Ja, jeg har altid været lidt nysgerrig og lidt... Så der var intet år, hvor man rent faktisk fandt Jesus ude i skoven på natten? Nej, det var der ikke. Der var, vi fandt engang en hjemløs, men altså... Han var så ikke Jesus, han var så hjemløs. Han hed så Jesus, men det er jo så... Det er så bare hans navn. Og det var ikke noget, I havde planlagt på lejren? Nej, de tog ham med tilbage, og han var en substitut. Vi havde overhovedet ikke lyst til, at han skulle være der. Nej. Han lugtede ud af pissepapir. Ja. Og hyben. Ja, hyben. Ja, og jeg kan ikke udstå hyben. Men så var, fik vi i hvert fald ud hurtigst muligt. Ja. Men det var bare en skik, hvor han kommer fra, at man laver mad og hyben, og det er sådan en... Ja. Så vi ved, at på lejren er der arrangeret natløb, der er aftenunderholdning, hvor vi ved, at det er Alex og... Fyrturen. Hvad for en tur? Fyrturen. Hvad er fyrturen for noget? Ja, det er sådan en kærlighedstur. Ja. Læser gyser historier ude ved fyret, går derhen, finder en mage og går med, og følges med derhen og ligger og hører gyser historie. Det er mig, der læser op, jo. Ja. Og du kalder det en kærlighedstur, fordi man ligesom finder en partner og går ud. Ja, en god ven, eller et for det. Fordi et, man kunne tænke sig at skrive lidt med sammen med. Ja. Fandt du nogensinde sådan en partner, Alex? Ja, jeg kan huske, det var egentlig sidste år, hvor jeg finder en sød pige. Så gik vi ud til fyret, som jeg siger, en sød pige i den ene hånd, og Jesus i den anden hånd. Så. Ja. Så har man en aften, ikke? Så det var næsten en double date, bare uden det double date, ikke? Det var sådan, det var lidt akavet, at vi hele tiden blev jagtaget, kan man sige. Ja, og man kan jo se det på Alex, og stadigvæk er det, han har jo altid den ene hånd åben ud til siden. Det går, når han går hen ad gaden. Det er der kendetegnet, Alex. Det er en af ved Alex til landet, ikke? Ja, altid faktisk. Jesus i hånden. Altid Jesus. Jeg venter altid på, at han lige tager min hånd og fører mig over vejen. Og det er også sådan, det du gør, før du går på scenen og laver stand-up, ikke? Så har du skal lige have ham i hånden, før du går ud på scenen. Ja, det er klart. Jeg skal lige mærke, at han er der til stede omkring mig. Da du underholdt om aftenen der bad vi jo altid til Gud, inden du gik på scenen. Ja, det er klart. Ude backstage. Hvad bad I om? Ude i køkkenet. Hvad bad I så om der, inden han gik på scenen? Ja, vi bad om det må blive et fedt show. Og om Alex kunne fyre op under den. Og viste dem, hvad Helligånd egentlig er for den frøde størrelse. Hvilket kick man kan få ud af det. Ja, vi havde det der kampbro. Hvordan var det gik? 1, 2, 3, 4. Jesus. Jesus gik også et kick. Jeg har aldrig været så god til rytme. Nej, vi fandt aldrig et, der rimede. Det er lidt ærgerligt. Ja, det er rigtigt. 1, 2, 3, 4. Jesus. Jesus gik også et kick. Og der var den med Jesus, Jesus, fri os fra det kolde brus, du er med os, Jesus. Ja. Men den fangede heller ikke. Hvad var kampråbet, når I skulle på natløb, så? Bare i kor. Lad veje. Kan I huske den i kor? Skal vi tage den i kor, Alex? Ja, lad os gøre det. Jamen, den gik jo... Den gik jo sådan her. Lad veje blive tørke. Og bukserne også tørre. Ja. Lad vores veje blive tørre, og bukserne også tørre. Ja. Alex fik lov at lave et, og jeg fik... Ja. Ja. Det var mig med vejene. Så natråbet var, lad vejene blive tørre, og bukserne også tørre. Ja. Og det råber I stadigvæk på lejren, når I skal på natløb simpelthen. Ja, det gør vi. Vi har jo et billede af Alex hængende... Nå, hvordan gik det med? Ind i pejsestuen. Jeg har ikke billeder af, alle de børn, der har gået på lejren, eller? Nej, alle vinderne er DM i stand-up. Hvor mange DM-vinder har I haft i på lejren? Jamen, vi har jo haft, hvad hedder Elias. Ja, Elias har også været kristen spejder, simpelthen. Ja, vi foster mange, og så har vi haft Ruben. Ruben Sølsoft? Ja. Og en Frank Varm, en, en,
en, ja, der var han så ikke blevet til idiotier endnu. En lille bitte Frank var, ja. Før han blev... ja, men jeg ved ikke, om han har vundet. Nu spørger jeg lige om noget her. Hvis der har været så mange stand-up-komikere, der kommer fra den lejr, har du en finger med i spillet i at skabe de her små spire? Ja, altså... Nu vil jeg jo ikke... Jeg er jo bare en gammel, en tidligere arkivar, der er førtidspensioneret, ja, ja, ja. Men jeg har da taget en del af oplæringen alvorligt, vil jeg sige. Mm-hmm. Mm-hmm. Jesus er jo sjov, altså, han har humor. Hvad er noget det skæggeste, Jesus har sagt? Jo, det er jo sådan noget med, Magdalene, skal du have den kjole på, for vi skal faktisk gå hen over vandet. Mener jeg noget, altså, det er en af de tidligere skrifter, hvor man har prøvet at oversætte det. Man kan tolke det forskelligt. Ja, det er jo i hverdagssprog, ikke? Jo. Hvad kan du bedst huske, Alex, fra Ken her? Hvordan påvirkede han dig i en morsom retning? Jamen altså, det er jo helt klart mine funny bones. Altså, jeg er jo klart, det er jo blevet inspireret af at se en voksen mand, der er omgået. Altså, du havde ikke humor, før du blev kristen spejder? Nej. Altså, før jeg blev kristen spejder, slet ikke sjov overhovedet. Nej. Men det er klart, når man lærer at lave robbernes knob, og man får en kniv, ikke? Altså, så får du humor også. Ja. Hvad er det skægge så knob? Jamen, det er nok punchline-knobet. Ja, som man bruger i... Jamen, det er, hvor du tror, du skal ud af skoven, ind i søen, og så går man ind i søen en gang til. Og det er jo lige træer. Det er lidt sjovt. Den puncher lige... Ja. Så kan man pifte op med bare at råbe fisse, og så... Ja. Men det gjorde man ikke på lejren, vel? Nej, der råber vi tissekro. Det er den mest kristne måde. Det er et meget kristent ord, tissekro. Ja, det er det. Og Jesus brugte det også meget. Er det korrekt? Jo, altså hvis man oversætter fra hebraisk, de hebraiske skrifter. Og det gør man vel, det gør man vel. Det er vel ikke umiddelbart, det er vel den primære tekst. Ja. Så er det tiskoen og pismand. Hvis man tager den mandlige udgave. Den mandlige udgave af tiskoen, ja. Som spejder får man jo tit mærker for en masse af de ting, man kan. Man får et bålmærke, man får et knivmærke, man får alle de her vandremærker. Hvad var nogle af de mærker, som du fik, Alex? Jo, men så var der jo... hvad var der? Så var der jo de kristne mærker, selvfølgelig. Ikke? Ja. Altså, jamen, det var en kategori for sig selv. Hvilke af de kristne mærker var det, du fik? Jamen, jeg fik jo... Hvad var der? Bibellæsning på tid, ikke? Ja. Hvis du kunne læse hele Bibelen på under... Ja. Ja, så på under 2 år, tror jeg. Så fik du faktisk... Og det klarede du simpelthen? Ja, så får man et mærke. Ja. Det var den ene. Hvad var der mere? Altså, spis fisk hurtigt. Altså helt på den kristne måde, ikke? Han er vanvittigt hurtig. Ja, til at spise fisk på en kristne måde. Ja. Ja. Altså, jamen, Jesus er jo afbildet som en fisk tit, ikke? Ja. Er det ja. Fordi, at... Man skal have Jesus ind i sig, ikke? Det er jo, lige præcis. Masser af kviksøl. Ja. Så har du jomfrufødsel mærket? Ja, ja. Ja, vi... jamen, det er rigtigt på... Ja, hvad var det? 4. år, jeg var der, hvor vi skulle lege jordmor for en dag, kan man vel godt sige. Det var fantastisk show, og du er rollespiller der, altså Alex... Jeg har aldrig oplevet et elev, der var bedre til kristen rollespil. Nej, det er rigtigt. Jamen, der var forskellige roller. Jeg spillede Jesusbarnet, der kommer ud gennem, åbningen. Ja. Jeg græder, jeg skriger, ja. Jeg har mit og gør ved. Har mit eget lille kors med ud og sådan noget. Det er meget voldsomt. Ja. Så og det var de kristne mærker. Hvad for nogle mærker? Kan du huske nogle af de mærker, du har givet ham? Så har vi givet ham tømmermærket. Mm-hmm. De fleste er jo tømmer. Ja. Så vi fik faktisk renoveret hele sidebygningen et år, Alex kunne tage det mærke. Vestfløjen, tror jeg, det var. Ja. Så har jeg givet... Hvad har du fået mere? Du fik ørkenvandringsmærket. Ja, men det var, fordi jeg farede vildt. Vi var på en tur. Ja. Og så... Altså populært sagt Moses-mærket, ikke? Jo. Det er populært sprog. Ja. Og så, jeg vil ikke sige, at I glemmer mig derude på turen, men jeg kommer lidt senere hjem end de andre. Der ligger et træningsterræn for militæret derude, og Alex skal ind og tisse, og så kommer du til at komme på den forkerte side, og vi får lige talt lidt hurtigt. Og I kommer tilbage, og hvor lang tid efter kommer du tilbage til lejren? Jamen, det er jo, der er gået en, i hvert fald gået en resten af dagen. Og den dagen efter også. Ja. Du blev lidt traumatiseret. Tid er lidt flusk for mig. Flusbegreb. Men du fandt tilbage. Ja, man kan sige, og det søde var jo, at så opfinder dit mærke. Simpelthen kun til mig. Kun til dig, Moses-mærket. Ja, Moses-mærket. Og det der grund du til, at det også blev Moses, det var fordi, du på en måde delte vandet, eller du sprang faktisk 3 meter inde på terrænet, så du sprang ind af digerne, så der...
Men udover det, så deler han jo også vandene, for du siger, at halvdelen kunne lide ham, og halvdelen kunne ikke udstå ham. Ja. Så på den måde deler han jo også vandene. Det kan man sige. Ja. Alle dem med god humor, de synes jeg var sjov, ikke? Og så var der alle i røvhullerne. Men kan du huske, Ken, hvad det var ved Alex, der gjorde, at den ene halvdel af spejderne simpelthen ikke kunne lide ham? Ja, men det er nok, fordi han er meget bibelnær. Altså, han tager Bibelen bogstaveligt, simpelthen. Du vil også gå og høre det i hans materiale i morgen på Comedy Zoo. Og du forventer simpelthen, at han laver et kristent show i morgen? Ja, jeg kan høre alle hans bidder, alt hans materiale, det er kristen. Det kan jeg tydeligt høre. Hvis man er kristen og været på min lejr, så vil man tydeligt kunne høre det. Så man kan sige, at i morgen, hvis man ser dit show eller downloader det senere, ja, så kan man ikke nødvendigvis med umiddelbart høre, at det er kristne jokes og kristne emner. Hvis man ser mellem linjerne, så tror jeg, man vil se, at det har råd tilbage til noget tekstnært. Til en større helhed, ikke? Mm-hmm. Til en større mening. Ja. Altså, det synes jeg, det har. Det er ikke bare jokes for jokesnes skyld. Der er mere mening. Men du har også Jesus i hånden på scenen. Ja, Jesus i hånden på scenen. Er du at finde i salen i morgen, så, Kim? Jeg har lidt et problem, at jeg skal over... Hvis jeg kører i bil, skal jeg køre over. Hvis jeg kører over Sjællandsbroen, eller jeg skal over Søerne. Ja. Og en anden ting er, Comedy Zoo ligger jo lige ved sådan af kanalen. Ja, det er det, der er problemet. Ja. Men jeg håber, at det kommer på video. Ja, det gør det jo på VHS, eller... For du tager det ikke med på turné rundt i Danmark? Nej, det gør jeg ikke. Hvorfor? Hvorfor gør du ikke det? Jamen, jeg har lavet lidt af det samme materiale på klubturen sidste år, jeg var afsted. Så er det bare, for folk har set det derude? Ja, så okay. Hvis man kommer til DM, så er det nyt materiale, jeg laver der, som ikke er med i showet. Kommer I til Strøgelse med DM? Det er tætte, hvis det vil... Strøgelse? Er det lige sådan en røgelse, som det var før? Ja, og rigtig... Nej, men du bor lige imellem, er det ikke? Nå, det var røgelse, ja. Nej, men jeg tror, du bor lige imellem de to byer. Røgelse og Strøgelse. Ja. Lige sådan noget. Jeg kommer ikke meget ud af byen, så jeg kigger aldrig på det byskilt. Men hvad laver du så derhjemme, når du bare sidder hjemme i din lejlighed eller hus, eller hvad du bor i? Jeg passer mine katte og mine kaniner. Hvor mange af dem har du? Ja, katte har jeg 16. Og 16 katte? Ja, altså de er udenfor. Og kaninerne er indenfor. Ja. Dem har jeg 22 her. 22 kaniner indenfor? Ja, jeg har de der små 120 kvadratmeter, så der er rigeligt med plads til mig. Ja, for du skal ikke bruge så meget plads selv, hva'? Nej. Jeg bruger ikke en dyne, fordi de varmer rigeligt. Ja, det kan jeg forestille mig. Så, men er det svært for dig at passe kattene, når de jo er udenfor, og du ikke bruger dig om at komme udenfor? Det er også et problem, at vi har en lille sø nede i haven. Du har fået sted at bo, hvor der er en sø nede i haven? Ja, jeg blev lidt snydt af min søster. Da haven den var ikke ryddet, og hun ville gerne have mig til at bo lidt tættere på hende. Så jeg købte huset på et ord fra hende. Uden at kigge huset igennem først? Ja, jeg ville helst ikke ud af. Nej. Nå, men kattene, de får jo lidt mad i hister her. Der var jo masser af mus. Og der er masser af mus der, hvor du bor også? Ja, det går jeg ud fra. De har det fint i hvert fald. Okay. Savner du nogensinde arbejde igen? Eller tager spejderarbejde? Det tager simpelthen det hele. Ja. Jeg har simpelthen ikke tid til det. Jeg skal forberede. Jeg har næsten ikke tid til at komme i dag. Og vi er glade for, at du kom. Ja, men det er super, super dejligt at se jer begge to. Jamen, jeg tænker lidt nu, Alex. Mm-hmm. Nu hvor den her kristne lejr har givet dig så meget, som den jo så åbenbart. Det har den. Kunne du overveje at give noget tilbage igen, på en eller anden måde? Måske komme tilbage og blive med? Det ved jeg fantastisk at få sådan et leder. Ja, det kunne det godt. Jo, vi kunne da lave et team. Kunne vi lave et to-mands show? Nej, du. Hvor vi optræder. Ja, så lige før jeg godt kan, altså... Så ville jeg nok godt kunne tage med på tur, hvis du var med, Alex. Jamen, så laver vi sgu en tur. Så laver vi det. Fantastisk. Musik og fisk, det er fantastisk navn. Nu siger jeg bare det første, jeg tænker. Nej. Et fantastisk navn. Ja, det er ikke det? Det er jo lige, hvad det er jo. Jamen, lad os prøve at teste den her sådan, så teamdynamik, I er ved at opbygge nu her. Hvad kunne et nyt løb være, I kunne opfinde sammen? Så Jeg tænker krybespillet, comedy krybespil, ja, så et juleshow måske. Mm-hmm. Ja, de tre vise mænd, det er måske ikke så vise alligevel, ikke? Nej. Kan det være tre fulde onkler? Det kunne det være. Det kunne det sagtens være, ikke? Og så kunne Jomfru Maria, det kunne være mig, der spillede ind. Ja, det kunne være dig i dametøj, det kunne være lidt sjovt. Ja, det ville være sjovt, hvis jeg havde dametøj på. Og skulle føde Jesus, ikke? Ja. Og mænd i dametøj, det er noget af det sjovt. Og så synes jeg, at vi skal genbruge, at du simpelthen, det er dig, der er babyen igen. Ja, så kommer jeg ud, ikke? Så ligger jeg med hovedet nedad,
klæbet fast til maven af dig, og så ja. Skyder jeg ud, ikke? Ja, så tager jeg underbukserne af, og så kommer du ud der. Det tror jeg, folk vil lære af. Ja, de er unge børn. Hvor gamle er børnene på den lejr? Det er jo teenlejr. Og det er en teenlejr. Så ja. Dispensationen, jeg tror, Frank han var med, da han var 9. Ja, og det var også tidligt. Første gang, ja. Hvad var det, der gjorde, han har været meget tidligt udviklet, ret tidligt. Så han var faktisk næsten en teenager? Han opførte sig som teenager ja. I hvert fald. En tween, vil man kalde det i dag. Når man er leder på en teen spejderlejr, ja. Det er vel også din opgave at sørge for, at børnene opfører sig, skal vi sige, korrekt. At de ikke, for der er både drenge og piger, ikke? Det er der bestemt. Ja. Og der kan jo ske ulykke. Ja. De laver vel ting, de ikke må? Jo, masser af ting. Hvordan forhindrer du det som leder? Jamen, så har vi jo et kammer, hvor vi læser op fra Bibelen, hvis man ikke har opført sig ordentligt. Uh-huh. Og så bliver man sat til at skrive Bibelen af. Ja. Det kan jo være, hele Matteus evangeliet. Og det, hvis man har gjort... Det kan godt tage en uge. Hvis man har gjort hvad? Hvad er det, man ikke må gøre? Ja, det er jo sådan noget som at... Altså, hvis man... Man må gerne tisse, det beslutter vi efter Alex. det ja, må man gerne ja, nu. Ja. Så vi er jo ikke på den måde strikse. Nej, nej, nej. Men det er sådan noget med, at hvis man har... Der var engang et år en, der hente blå farve ned i kartoflerne. Åh, nej. Så vi... Gud hjælpe mig med at spise blå kartofler ja. Hele aften. Det skal straffes, ikke? Det skal straffes. Og så var der en, der ikke ville med på natløb. Nå. Og så er det bare ned og skrive af, og få læst Bibelen op. Ja. Har alle de år, Alex var med, har han nogensinde fået en straf? Har du? Nej, det kan har jeg du det, Alex? Der er min hukommelse meget svag i dag. Jeg tror, der var en enkelt på et tidspunkt, nå. Som jeg husker det. Nå, var det? Det er svært at huske, nu har jeg været med mange år. Nå, jamen, det var helt nervøs, Alex. Det var noget med, men du læser jo op af, du læser nogle vers op på et tidspunkt af Bibelen. Ja, og ikke mere, så vidt jeg husker. Nej, det er du læser nogle korte strofer op, og så du siger noget med det med Jesus. Ej, han lavede. Skal vi ikke springe videre til noget andet, og snakke om noget andet? Hva, Brian? Det kan vi, er noget, du gerne vil tale om? Jeg synes ikke, jeg kan huske, at der skete noget, Alex. Jo, men altså, ja, du står og læser det med, at han laver vand til vin og så videre, og, så, ja. Og jeg tror, jeg kommer til at sige, Og det var til straf, simpelthen. Men hvad var straffen så? Det var det, vi ikke kan huske. det kan vi ikke... Det må vi lade. Jamen, hvis du skal prøve, og hvis du lige prøver at granske din hukommelse en gang, og se, om du kan finde det frem. Nå, jeg tror også, jeg skal til at... Lige på toilettet. Ja, det er jo til, nå, vi er... Hvis du kan holde dig en gang, for vi er højst snart færdige. Så lad os bare... Jeg sad ikke for at grave i det, men altså, det var da... Jamen, der var jo det... Jeg skulle sige, at... Det gamle med, at hvis man skal finde ud af, om nogen er en hekselej, så det gamle trik med at smide dem i søen, ikke? Ja. Så, jeg overlevede, jeg kom op igen, og jeg så... Ja. Du blev simpelthen smidt i søen for at se, om du... Om jeg var en heks. Vi har et lille kar, vi kalder søen derinde. Men du skulle virkelig bide noget i dig for at kunne kaste ham i søen, ikke? For at komme så tæt på en sø. Jamen, det er meget få, der ryger i karret i søen. Men er det er også vigtigt, at andre oplever... Jamen, oplever det der med vandet. Nu vil jeg så spørge som en, der... Og så er han genfødt jo. Han er jo døbt. Ja. Ja, jeg er genopstået. Ja. Ligesom Jesus. Og du blev faktisk også døbt. Hvad hed du før den her lejr? For det er vel dig, der har døbt ham, Alex Talander, så, ikke? Ja, det var jeg. Ja. Camilla. Hvad er det for åndssvagt, jo? Camilla hvad? Camilla Sue. Camilla Sue, ja. Fordi... Og det er jo ret utroligt. Er Alex din datter? Oprindeligt. Altså, Alex er jo en dreng. Det kan du jo allerede med at se. Men kan jo ikke, altså jeg har jo ikke set ham. Nu er Alex en dreng, og det er derfor, jeg... Vi er jo alle sammen børn af Gud i hvert fald, ikke? Ja. Vi ville så gerne have en dreng. Jeg kan mærke, det tærer på dig at skulle sige det her. Da så viste sig, at det var en pige, så fik vi sådan en knude i maven. I trykken. Ja. Og vi leverede ham bort. Hende var det dengang. Og jeg ser først min lille dreng på tweenlejren igen. Og der, er Alex stadig en pige på det her tidspunkt. Eller Camilla? Ikke for mig. Nej. Og det første, du gør, det er at gendøbe ham, ikke?
Ja, det var ret hurtigt. Ja. Jeg tror, det gik en to dage. Og så var du, ja. Så var du Alex til den. Det var min lille dreng. Vi skulle lige se hinanden anden. Og så... Hvor gammel var du her, Alex? Det var første gang, du var på lejren. Ja, der har jeg jo så været 11. Hvor jeg har været, eller sådan noget. Kan det passe? Ja. Gik du bare tilfreds med at være en pige? Jamen, jeg havde jo ikke kendt andet. Altså, jeg tænkte, det er nok mig. Det er jo forfærdelige plejeforældre. Ja. Men man kan sige, hvis ikke jeg var altså, blevet en dreng, så havde jeg nok ikke lavet stand-up i dag, kan man sige. Nej, fordi at... piger er ikke sjove, jo. Nej, piger kan ikke lave stand-up. Ja, det kan de ikke. Er det, du siger, ikke? Jo, det er det, jeg siger. Ja, ja det er noget, han har lært ved os. Ja. Ja. Der er jo ingen af pigerne, der får lov at optræde på teenlejren. Nej, der er forskel på drenge og piger, ikke? På sådan en teenlejr. De må ikke have bukser på, for eksempel. Altså. Nej. Bukser og stand-up, det er ikke for kvinder. Nej, alt var under bukserne. Nu efter at have været en dreng, og nu næsten en mand, ja. I så mange år, Alex, hvad er fordelen ved at være mand, udover man kan være en skægkomiker? Ja, fordelen ved at være mand, det er jo for de fleste, at de får skægvækst. Det er en fordel, simpelthen. Ja, det er det. Men det gør du jo ikke. Nej, det er jo lidt fæsent. Ja. En lille men det er jo en god forklaring på nu. Så. Ja, det kan man sige, at det finder jeg ud af nu, ja. At det er derfor, jeg har de her dun på overlæben. Men den her historie forklarer mange ting for mig, når man møder dig, ikke? Jo. At du... At jeg engang har været en kvinde. Du har engang været Camilla, ikke? Jo. Eller var det Pernille, du hed? Camilla. Camilla, ja. Ja. Med C. Ja. Savner du noget ved at være Camilla? Ja, savner jeg noget, altså... Ja, det er sgu da... Ej, det ved jeg ikke, om jeg skal sidde, hvis vi skal snakke om det her i æteren, men altså, man... Nej, hvis man savner da visse... Savner da få en god tidsmand. Altså som 11-årig. Du var sidst pige som 11-årig. Nej, men, ja, nej, men du, jeg bliver døbt som 11-årig, men selve... Du bliver til Alex som 11-årig, ikke? Jo, i, hvad skal man sige, i ånden og i navnet, men rent, hvad skal man sige, fysisk, det var først, der tager vi en tur til Thailand nu, mange, mange år senere, hvor så, hvad skal man sige, det er rent logistisk. Og I har en teenlejr i Thailand, simpelthen, ikke? Jo, det har vi. Ja, det er, Alex har der, hvad hedder det, founder? Ja. Hvad hedder den lejr i Thailand? Jamen, den hedder Teen Camp Thailand. Ja. Og er den stadig... Ja, den fungerer stadig. Så omvender vi små thai-piger. Gør dem til drenge og kristne samtidig. Små kristne drenge, ikke? Små kristne drenge. Ja. Tag små thai-piger og gør dem til kristne drenge. Ja, lige præcis. Ligesom Bibelen vil have det. Ja, som Gud vil have det, og som Jesus vil have det. Ja. Det er i hvert fald vores tolkning. Jo, Bibelen er jo, det er jo, hvordan man tolker det. Ja, det er jo sådan, altså, du kan sige, jo, du det er kan det, der dem, står. Du kan tolke dem på alle mulige måder, ikke? Altså, det er jo... Ja. Men jeg tror, vi er kommet tættest på. Ja. Hvilken del af Bibelen er det her står i? Ja, det er jo kapitel... Det er jo Lukas evangeliet. Lukas, ja. De seks rejser. Ja. De seks rejser. Ja. Vers... Jeg vil 7-43, tror jeg det er. Som beskriver disciplen Lukas' seks rejser. Ja. Ja. Seks rejser. Ja. Jamen, jeg har ikke selv læst Bibelen, så jeg kan ikke... Nej, du ved ikke. Så som jeg siger, kan jeg jo ikke genkalde mig de her historier. Mm. Du er jo en af Guds børn alligevel. Ja. Han bliver noget med Jesus ser på en lille pige i Bibelen, ikke? Og siger, nu han så på hende og sagde da, nu skal din... Diller kone være en diller bob. En diller bob, sagde Gud, ikke? Direkte oversat. Det er direkte oversat for hebraisk. Ja. Jeg vil sige, jeg er blevet overrasket over den her snak, vi har haft. Mm. Jeg vidste ingen af de her ting i forvejen. Alt det her er kommet bag på mig. Det virker også bare, som om noget af det kom som en overraskelse for dig, Alex. Har du haft glemt noget af det her? Man kan sige, ja, glemt eller fortrængt måske også. Ja. Nu prøver jeg det her stand-up, ikke? For ligesom at komme ud af det og hvad... Hvad har livet ellers at tilbyde, ikke? Men altså, nu kommer det tilbage, kan jeg da godt mærke. Det er gode minder. Det er, nogle af dem er mindre gode, men det er mest gode minder, det synes jeg. Altså. Det gør dig stærkere, Alex. Ja, det kan jeg mærke. Det gør og det. Vi har muligvis fundet ud af, at I to kan ligesom finde sammen igen og arbejde sammen omkring at lave de her teenlejre. Det bliver vanvittigt show. Ja, det gør det. Altså. Som far og søn jo for nu. Ja. Ja, det er lidt sjovt pludselig at så sent i livet at finde ud af, men... Jeg vil så spørge her på faldrebet, Ken, har du en kone eller en partner, som er Alex' mor? Ikke samlevende. Nej. Nej.
Men det var der vel en gang. Ja. Alex er blevet født på et tidspunkt. Ja. Hvem var den kvinde? Ja, det var en dame fra Polen, ja, som jeg mødte på en resteplads. Ja. Godt. Jeg vil sige, vi har desværre ikke... Nej, det er altså en smuk historie, men... Er det en smuk historie? Så vil jeg gerne... Det lyder sådan... Jamen, så har vi tid til at bestille en smuk historie. Jeg kender den ikke, men det lyder... Altså, jeg har... Så du har aldrig mødt din egen mor? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg faktisk ikke. Er du enig i det? Altså, det kan, ikke... Det kan være, jeg... Ikke som Alex. Jeg har nok ikke vidst det, måske. Nej, men dengang han var Camilla, der mødte han sin mor. Ja, ja. Hvad hed hun? Ja. Hun hed Svetlana. Svetlana? Svetlana. Ja. Det er gode polske navn. Ja. Ja. Vi kan jo mange andre polske hun navne. Hun var så glad for Camilla. Ja, ja, selvfølgelig, det var hendes datter. Hun var virkelig glad. Det var hendes datter, så selvfølgelig var hun glad, ja, for hende. Ja. Men hun... Har ikke set hende siden. Nej. Hvor var det, hun skulle? Hun skulle afsted igen? Ja, hun er på farten. Ja. Ja. Hun arbejder tæt på grænsen til Tjekkiet. Ja. Lige hvor man kører over fra Tyskland. Mm-hmm. Lige omkring. Ja. Og hun har ikke set Camilla siden hun var hvor gammel? Jamen siden... nu skal jeg lige se, du nåede lige at komme hjem fra teenlejre de første par gange over der, så du, hun har været 13 år. Nå, alligevel, så hun burde i virkeligheden, Alex burde have minder om sin mor, Svetlana. Ja, det... Jeg husker det bare ikke som, at jeg blev hun blev introduceret som min, så tror det var noget med, at det var, jeg troede, det var min tante i virkeligheden. Ja, vi kaldte hende jo tante Tup. Men det var, fordi hun snakkede så sjovt. Men ja, hun talte polsk, du. Ja. For det er åndssvagt. Ja, det lyder fuldstændig. Det falder man ikke en skid af. Men det var tanten, der havde født dig simpelthen, ikke? Ja, det troede jeg jo. Ja. Jeg vidste jo ikke, hvordan det får. Altså, jomfrufødsler. Ja, og Christen, hvordan skulle du vide det? Ja, nej, jeg troede, det var min tante, der havde født mig. Ja, det kommer vi ikke ind på. Nej, ud gennem numsen. Jeg vidste jo ikke, at... Nej. Ligesom Jesus. Ja, fuldstændig Jesus. For det var jo jomfrufødsel, det var sådan, ja, ud gennem numsen. Ja. Men som sagt, så tror jeg, at vi vil have opbrugt altid. Det var så utroligt spændende at have dig på besøg, Alex Talander. Der er show i morgen, hvor vi optager dit på Comedy Zoo. Live på Comedy Zoo. Man kan downloade det senere. Du tager på DM stand-up-tur med Geo i marts. Ja, og så er der finale i april. Er der andet, du vil lave reklame for? Ikke ud over det, nej. Kent Sus, er der noget, du godt kunne tænke sig, at folk tjekkede ud? Udover Team Spider-lejren, selvfølgelig. Ja, altså jeg laver, når jeg kommer hjem, så laver jeg med det samme en event, der hedder Father and Son Show, Comedy Show, musik og fis måske, yeah. Music and Fort. Jeg tænker, vi finder på et slogan måske også, ja, eller på et kampråb, tænker jeg. Kan I gøre det nu her? Ja, vi laver som kampråb. Sidste ting. Vi synkroniserer. Ja. Far og søn. På den igen. Lige præcis. Far søn på den igen. Ja. Tusind tak for den gang.